Velkommen tilbage, kære lytter. Det er den anden del af sidste episode af Den Liberale Danmarks Historie, hvor vi besøger Henrik gad Jensen hernede i Glåslunde Kirke. Og hvis du ikke lige har lyttet til første episode, eller er totalt forvirret over, at jeg introducerer en, en podcast-episode, som er i gang allerede, så gå ind og lyt til første episode med Henrik gad, hvor vi taler om velfærdsopfattelsen før velfærdsstaten. Og det er også det, vi fortsætter med nu, men vi går ind på sådan en lidt mere Øh, analytisk øh, spor nu. Og, altså, jeg kunne egentlig godt tænke mig først at hive fat i noget, det vi allerede talte om i første del, netop om det her med, at rigtig meget politisk historie, men også meget historisk skrivning og meget politisk debat, tager udgangspunkt i staten. Øh, for første sætning i din bog, det er også, altså i menneskehedens værk, er, at politisk debat tager udgangspunkt i staten. Og så skriver du, at... Øh, statens kolossale rolle i nutiden gør det også svært at se bagom eller erindre en virkelighed før statens dominans vil du prøve at forklare for lytterne, hvad det er, du mener, at, at statens centrale rolle i den offentlige debat gør for vores opfattelse? Altså, i dag der er det jo sådan, hvad skal man sige, det, det, journalistiske koncept er, at når man finder et eller andet, en kalamitet, eller et, noget, der ikke er, som det burde være i samfundet, det kan være kommunalt, region, region eller nationalt, jamen så er den automatreaktion, det er jo sådan set, at så gå, og så hen, gå med mikrofonen hen til, Formesteren eller øh, ministeren eller en folketingspolitiker, og hvad vil du gøre ved det her ikke også? Der har jeg jo konstateret et eller andet en mangel, eller en svigt på et, en institution, eller hvad det nu er ikke også. Og så øh, er automatreaktionen altid at, øh, at spørge det politiske led, øh, som jo er ansvarlige for det. Ikke også? Og derfor bliver det jo ligesom hele tiden bliver, at staten skal udøve sådan nærmest nationalt ansvar, almægtigt ansvar som det man i gamle dage bad til Gud om, det beder, beder man i dag om til staten, så at sige, ikke også? Øh, og, det er blevet automatreaktionen, og det er jo det, der er med til ligesom at, at, cementere, at vi, vi, vi hele tiden henvender os til staten, som den, eller det offentlige, som den instans, der skal hjælpe os, når der er et problem i samfundet. Og, øh, og det har jo udviklet sig langsomt. Man kan se, i 1800-tallet, der var det jo ikke på samme måde, at man henvendte sig til det offentlige, hvis man havde et problem. Ja, så prøvede man at gå sammen nogle stykker og prøve at få det løst, eller hvad det nu var, ikke også, og sådan noget. Øhm, og man har måske også været alt for medgørelig til at bare finde sig i ting og sige, at det, det, det er der, der sikkert heller ikke nogen tvivl om. Men hele den her, øh, hvad skal vi sige, at man hele tiden øh, søger at placere ansvaret i det politiske led, er jo med til at forstærke staten som den instans, der ligesom skal tage vare om, om, om alting. Altså jeg mener det at der er sådan sket en, at staten er blevet en reservegud, der ligesom har den funktion, som Gud havde i gamle dage, hvor man bad til vor herre om at, mm. at, at få brød på bordet, ikke også? Nu beder man staten om at, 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 at få noget mere i, i kontanthjælp. Så, men det her, du skriver om, at det gør os, det også svært for os at se bagom statens hold, altså vid, vores forestillingsevne til et samfund, hvor staten ikke er så centralt som den er der i dag, det er nærmest umuligt. Ja, ja. Jamen, det er jo så fordi, hvor vores det snakkede vi jo også om lidt tidligere, at, at historieskrivningen har været af den art, at, at man ligesom har set det som statens historie. Danmarks historie er statens historie, og så kan der være specialværker, der handler om erhvervslivets historie, eller andre ikke også, men, men det er det politiske Danmarks historie, man, man, man beskriver, og det er det, som historikerne, faghistorikerne går op i. Og så er faghistorikerne også typisk ja, hele det, i hele 1900-tallet har de været radikale, og i de sidste årtier har de været mere venstreorienteret, og det har jo præget utrolig meget Danmark, den, altså tolkningen af Danmarks historien, Og det gør så igen, at det folkelige, så at sige, eller det civile, eller det, at man skulle klare sig selv, står meget svagere i den fortælling. Du nævner også, at der findes et, et inden for den danske velfærdshistorie, en seksbindsværk, der hedder Dansk Velfærdshistorie, som ja, de, også nærmest hvad, kun tager udgangspunkt i staten. Jamen, de, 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 skriver jo et eller andet i en indledning, altså et stort seksbindsværk fra, Uh, udkommet på Syddansk Universitetsforlag, altså virkelig den højeste akademiske kundskab så at sige, i Danmark. Og, men de beskriver jo kun, uh, eller som udgangspunkt, statens, altså det offentlige, velfærdsforanstaltninger. Uh, uh, og så ser man igen ikke det, der var før, og det, der var ved siden af, og det, der gik under radaren, så at sige. Og det er jo en skam og en skændsel, at det, det er sådan, man, hvis man skulle skrive, beskrive velfærdens historie i Danmark, så skal man have det hele med, men man beskriver velfærdsstatens historie, og så kommer det til at se ud, som om der kun er det. Ja. Øhm, en, af, en af dine centrale sådan, analytiske pointer i bogen, og også med at bredt set, er, at du, du siger, at, at, at øhm, velfærdsstaten var et politisk projekt. Det var ikke en nødvendighed. Vil du, vil du prøve at uddybe, hvad du mener med det? Ja, det er jo selvfølgelig en måde, man kan diskutere, hvad er nødvendigt og hvad er frit her i verden, Altså, som udgangspunkt vil jeg jo sige, at den historiske udvikling er jo mennesker, der tager beslutninger. Mm. Det er jo frihedens værk, så at sige, frygtej for, frygte for, for, frygtej for hvad verden kalder sin nødvendighed af stål, som Grundtvig skriver, ikke også? Altså det bliver tit udlagt, som om der ikke var nogen, nogen alternativer, men der var jo sådan set alternativer, ikke også? Og man kunne jo godt se, at, at øh, der er også nogle ting, der ikke har udviklet sig på, på, på den måde, som... Øh, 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 altså det var ikke en nødvendighed at man skulle opløse sygekasser for eksempel ikke Også, det var måske en god måde at bevare hvis man havde bevaret sygekasser det er jo ikke ret mange år siden jeg kan huske dem fra min, helt tilbage fra min barndom øh, og så fik man ligesom noget der ikke var i direkte statsligt regi men mere i, i mere sådan forsikringspræget regi og det havde måske været utrolig meget bedre. Det kunne man tage en diskussion af hver enkelt. Der er ikke nogen nødvendighed i, at staten skal styre alt. Men det bliver altid udlagt sådan, og man mennesker har altid en tendens til at se retrospektivt bagud, som om, at der ikke var noget valg. Men der har jo været nogle valg hele tiden. Og der er også, du kan også se, at der har været nogle ideologiske spørgsmål, nogle ideologiske valg. Og man kan også se et nyere Dan, Danmarks historie fra for eksempel den måde, som Fondsmark beskriver det på i historien om den danske utopi, der går jo helt klart viser, hvordan de politiske partier, for eksempel VK, går fra at egentlig at have en vision om et mere selvhjulpet Danmark, og så hen mod at overgive sig ligesom til ja, det socialdemokratiske Danmark i 60'erne, og vi kender resultatet med VKR-regeringen osv. Så, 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 der er ikke noget, altså vi må, vi må ikke se på, Historiens udvikling som en nødvendighed, fordi så er der jo ikke noget frit valg. Så reducerer vi mennesker til at være mm. at bare medløbere, Så der er, der er valg, men vi skal selvfølgelig, man kan jo heller ikke vælge hvad som helst her i tilværelsen. Ikke også? Og, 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 og man kan også sige, at det er jo først i nyere tid, at samfundet overhovedet har en velstand, hvor man kan uddele noget i den størrelsesorden, der, der ligesom skal, skal til. Men der sker også noget med opfattelsen. Altså, man begynder at ligesom at præsentere borgerne for en masse både økonomiske og sociale rettigheder. Og så får man også måske den opfattelse, at man ikke længere skal deltage i produktionen af de rettigheder, men det er noget, der bare sådan eksisterer. Og, og du får ja. dem givet ja. til, af ja. staten. Ja. Altså, der vil jeg nok sige, at hele tanken om, at altså, sociale rettigheder, eller at rettigheder, der bevæger sig ud over frihedsrettigheder, er dybt problematiske, ikke også? Fordi det giver jo den forventning, at man som borger har en ret per excellence, for eksempel til, til arbejde og til bolig og til, til et socialt til et udkommende. Og, og den er i sig selv i og for sig farlig. Der er ikke noget galt i, at man har et socialt system i Danmark. Det skal man have, så folk, der ikke kan klare sig selv, skal have hjælp fra det offentlige. Men der, derfra og så sige til, at det er en rettighed, øh, der er jo et stort skridt der. Der er jo meget forskel på det. Og altså, det er jo vigtigt sådan set også at se på, hvordan Grundtvig han, kæmpede imod, at, der skulle være, at det skulle være en ret at, at modtage hjælp fra det offentlige, fordi han mente, at det ville underminere arbejdsløsten og, og i det hele taget selv, øh, selvstændigheden. Og det tror jeg, han havde ret i grundlæggende, selvom det var så beskeden dengang, så det nærmest til grin og, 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 kritisere det i 1849. En, en sjov måde at fremstille det på, nu vender jeg lige tilbage til den her diskussion omkring, hvordan vi ser på staten. Er, du, og jeg havde ikke tænkt over det på den her måde selv, men du skriver, at i øh, altså i, øh, i sange og i vores salmer altså er skrevet af Grundtvig og Ingemann og øh, der var ikke der var ikke det var aldrig nævnt noget om staten altså, det, det, det fremgår aldrig af, af vores øh, sange og det, den historie vi fortæller om Danmark ja, det var staten men der er til gengæld rigtig mange øh, salmer og, og, og sange omkring frihed fædreland Danmark altså men hvornår altså, kan du også sige noget om hvornår begynder den her øh, hvornår begynder det at skrive? altså hvordan blev staten ligesom så Udgangspunktet for alt vores ting. Oh ja, ja det, det er jo en lang proces ja. der kører hele tiden. Jeg tror ikke, men det er meget sjovt, når man sådan tager højskolesangbogen, og det er også den sidste udgave, så er det jo, altså det er sange om fællesskabet og det er om sammen om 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 øh, nationen og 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 øh, øh, og det er ikke en sang om om staten og det offentlige og og øh, og det synes jeg sådan set er meget sjovt, fordi det der binder sammen. Det er jo i den forstand ikke det statslige fællesskab. Det er jo det folkelige fællesskab på en eller mm. anden måde, som det statslige selvfølgelig bygget henover, eller er bygget hen over eller en overbygning på. Øhm, øh, så, så ja, altså, øh, var det ikke Palle lavring, der sagde, at Danmark er en Ikke? Og så det er det jo rigtigt i den forstand, at, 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 at det der definerer os, det er, at vi handler sammen og er, er fælles der, ikke også, og, og, og ikke at vi er borgere i. I, i, i den danske stat, det er jo ikke den for... det er vigtigt også, og, og at man har en demokratisk institution til at regulere den måde som det reguleres på, det er jo ikke det ikke også. Men, men det er jo ikke det der er. Det er jo ikke det der binder os sammen. Nu hedder den her podcast jo den liberale Danmarks historie. Vi har talt rigtig meget om Danmark, men hvis man skulle ligesom prøve at brede det lidt ud, så kan man jo sige at den her bevægelse, som vi kunne bare kunne at kalde for centralisering, altså at det bliver at staten fylder mere og mere, det er jo noget man ser i alle demokratier. Og allerede i 1835 skriver Tocqueville i Democracy in America, du bruger ham selv i din bog, at der er ligesom sådan en sårbarhed over for det lokale. At de her lokale styre altid, de er de er sårbare over for en centralistisk magt, der tilrender sig mere og mere. Så sådan, spørgsmålet er, om, om det måske er sådan en form for, øh, jeg ved ikke, hvad man skal kalde en en strukturel eller en systemfejl i, i demokrati, at, vi, at, at det lokale det uddør på bekostning af det centrale. Ja, det, ja? det er meget spændende og interessant, om det Altså, fordi det synes at være en naturlov, at alt magt centraliseres, og både i demokratiske, nationaldemokratiske nationalstater, og også i føderale stater. Og, øhm, øh, og, jeg synes, det var meget visionært, eller meget interessant betragtning, som Alexis de Tocqueville gjorde, da han rejste i Amerika i 1830'erne, hvor han sagde, at det, der ligger til grund for alle samfund, det er så at sige det lokale, the township eller community. Altså, det er det hele er bygget op omkring, men det er så sårbart, fordi det ikke er så organiseret. Mm. Men det, der er organiseret, det er jo så, det er snart, man kommer højere op i, i hierarkiet, og det vil hele tiden usurpere, eller hvad skal vi sige, hele tiden øh, tage magt på bekostning af det lokale, og, og derfor vil der ligge sådan en slags centralisering i det. Og det ser man jo også, at der, øh, altså det, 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 det er jo utroligt så meget, der er blevet, nu ser jeg det så også lidt fra udkanten her på, sydvestlåland, altså der, der er virkelig sket en voldsom centralisering inden for næsten alle, men det er jo så mest det, det offentlige jo ikke også, altså offentlige institutioner er blevet centraliseret på en måde, som jeg jamen, næsten ikke forstår ikke også, altså folkekirken er, som jeg også skrev en gang i en kronik af nærværet sidste bastion, mm. altså fordi der, vi sidder her i et lille sogn med 300 mennesker, og der er folkekirken til stede med en præst, der godt nok er statsansat tjenestemand, men, men er jo til stede her, mens politiet er væk, og lægen er væk, og alt andet er væk. Øh, og der skal man køre køre langt langt til det. Så det, det lokale er utrolig sårbart på en eller anden måde, og det er alligevel det, der det bygges op omkring. Så øh, det, det er meget, øh, øh, meget spændende og meget interessant. Ja. Altså alt, alle de filantropiske ting, vi talte om i del 1 af den her podcast-episode med hatte damerne, J.C. Holk og de, øh, filantropiens rolle her. Altså, det er jo også svært at forestille sig, at det kunne trives i, altså, et land med så meget centralisering og så stærk statsmagt. Altså, h h hvordan hvordan er det overhovedet, altså, kan det overhovedet udvikle sig? Når, når vi, og hvorfor skulle det, hvis vi har så stærken? Ja, magt, det, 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 tør jeg så ikke rigtig sige, men man kan godt forestille sig, at, at, egentlig at, at, at hele den altså digitalisering af IT og sådan noget kan være... Altså med found, øh, hvad hedder det, øh, at man kan samles sammen på en ny måde, på den måde, det ved jeg, det har jeg ikke øh, forstand på, men, men jeg tror egentlig, at, at øh, der er det måske nogle generelle, altså at, at det ligger måske i mennesket generelt, det der med, at man kan at gå sammen om noget, man er fælles om, og sådan noget, ikke mm. også, også? Uden at have et, et mikroøkonomisk motiv i det, ikke også? Man have et mere så at sige, fællesskabsorienteret motiv i det. Øh, det, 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 det. Det tror jeg sådan set, øh, øh, der er måske også Men, nogle udfordringer i, at altså, der er måske sådan en to skridt frem, en tilbage logik her. Altså når du først er centraliseret, så er det rigtig svært at trække det den anden vej. Ja, ja, altså. fordi så er, de, de, så er man jo vendet sig til den form for centralisering, at man ikke mere, ligesom, øh, så skal man... Det er svært at vende udviklingen i den henseende. Ja, nu også, taler vi om øh, sociale rettigheder. Altså det føles som om, du tager noget fra mennesker, hvis du øh, prøver at lave mere øh, altså decentralisering. Ja, ja. Jeg tror nok med det der rettighedsspørgsmål, der kommer man nødt til der bliver det politiske, den politiske klasse i Danmark og internationalt også nødt til at, at tænke sig om på ny, tror jeg på en eller anden måde ikke? også, fordi den der hvad skal vi sige, inflationære eller udvidelse af rettighedsbegrebet, øh, og det er jo også forbundet med et menneskesyn, som vi talte om tidligere, altså det, er det menneskesyn, at mennesket ligesom ikke skal noget selv. Det har ret på forhånd, det er født med rettigheder. Det er ikke født svagt og fejlbarligt, det er født med at skulle have opfyldt sine rettigheder, så at sige ikke? også. Og, øh, og den skal man på en eller anden måde væk fra, den tankegang. Hvordan det retorisk skal ske og så videre, det ved jeg ikke rigtigt. Men, men øh, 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 man skal tilbage til eller frem til, at det man har ret til, det er jo, man har ret til sit, sin frihed og sin personlighed og sine hænder's arbejde. Det er det, man har ret til. Og så må man så at sige klare sig selv, knokle af. Og så selvfølgelig, hvis man ikke kan det, så skal man selvfølgelig have en hjælp fra det offentlige. Men udgangspunktet er stadigvæk arbejdet, og at man skal knokle, og det, der skaber værdi, det er så at sige arbejdet. Nu sagde jeg knokle det er forkert, jeg kan også sige, det er jo også det, man skaber værdi ved i dag, det er jo ikke, ikke øh, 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 bare skænæver, det er jo meget mere at være klog og smart og dygtig og intelligent og, og kunne sin IT. Og, så, men det er jo det der, øh, det, er det, der skal fremad, ikke også? Og det er en forblindelse, det der med, at man har har, jeg kan huske allerede i min studietid, ja det er jo 40 år siden næsten, hvor vi diskuterede borgerløn, og, og der var jo de her fremme tanker om, at man skulle have en borgerløn, og jeg kan huske, at jeg sagde altid, at det er det største mirage, det største øh, hvad, blindværk og bedrag, og at ville give borgerne en borgerløn, fordi det vil jo altid blive reguleret af, det vil altid være parasitisk på, at der er andre, der arbejder, og hvis der så er tilstrækkeligt mange, der vil have den borgerløn, jamen så bliver den jo ingenting mere, ikke også, altså det fik man i DDR og i sovjetkommunistiske øh, lande. Ikke også? Og, og, det, og vi kunne se resultatet. Ikke også. Det var, at man fik penge, der ikke var noget værd. Ikke også? Altså, så så øh, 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 vi bliver nødt til at lære unge mennesker, at vejen til at have et godt liv, det er, at man skal gøre sig nyttig. Altså gøre sig nyttig på en eller anden måde. Bruge de færdigheder, man har til at kunne skabe en indkomst. Ikke også? Og det kan være alt muligt. Det kan også være varme hænder, og det kan også være være et godt hoved, men man skal gøre sig nyttig for sine medmennesker, og det er den måde, man skaber en livsindkomst på. Her mod slutningen af samtalen, så vil jeg gerne lige lege lidt. advokat lidt. Ikke bare over for dig, men også over for mig selv. Så nu tager jeg lige en anden hat på, om man vil. Vi har siddet og talt rigtig positivt om, om filantropi, om det private velgørenhedsarbejde, men vi har også fået det talt ind i sådan en af, at det er forsvundet. At, at vi har, det havde vi engang og nu har der været en masse centralisering og staten føler så meget og så er det så er det forsvundet ud af vores bevidsthed. Men man kunne også fremstille det på en anden måde og sige måske findes der mere filantropi, mere velgørenhed end nogensinde før. Det er bare rykket ud af det lokale og vi har store store internationale organisationer, der der er rigtig mange private aktører, der foretager sig sindssygt meget filantropisk arbejde. Det er, det er bare ikke brudt ned på på små nu nævnte du et lille som på 300 mennesker, det er jo væsentlig annerledes, end at man opbygger en organisation, hvis formål er at lave malaria net i Afrika, for eksempel. Hvad vil du sige til den udlægning? Jo, det er jo utroligt positivt, altså, det er jo utroligt positivt at, at, at uh, store amerikanske uh, tech får nogle fonde, der laver uh, velgørenhed i... i, i den. Men, men de skal så også hele tiden tænke på, at den velgørenhed, så at sige, eller det, det gode, de gør, at det ikke bliver til en hemsko, og det bliver til en... Uh, altså, at, at det... Den skal jo give, være til aktiv hjælp, og det skal ikke være til passiv forsørgelse, ikke også? Og det er jo det, man hele tiden skal passe på. Altså de her eksempler på, hvor man har der er givet hjælp til, til øh, selv hvis man giver øh, hjælp til, og, øh, øh, hvor der er hungersnød, ikke også? Jamen, så kan man, hvis man kommer med billigt korn, øh, gratis korn, jamen så underminerer man den lokale landbrugsstruktur, så man i virkeligheden får det dårligere bagefter, ikke også? Og det er jo det, der er, så det er jo så svært at hjælpe, det er jo så svært at bare at være god ikke også, altså fordi øh, godheden pacificerer dem der får den, og derfor skal vi tænke os rigtig godt om. Derfor skal vi også have et mere nuanceret menneskesyn. Der var jo allerede, jeg tror der var Eiskyld også, der havde en en, en øh, komedie der hed Plutus, altså at Plutus det var øh, rigdommens gud i det gamle øh, Grækenland og Plutus var blind fordi at han Plutus gav så at sige sin rigdom tilfældigt. Altså det var sådan, mm. hvem der var heldig på markedet, kunne man sige, blev rig. Og, øhm, og så var der nogen, der gerne ville gøre bluetooth scene, altså fordi det var da uretfærdigt den måde, rigdommen blev fordelt på. Og så lykkedes det at gøre bluetooth scene med, med det resultat, at folk de stod jo der og, og trylede Bluetooth om at få del i, i, i rigdommen mm. og glemte at arbejde, fordi nu skulle de hen og gøre sig til. Plutus for rigedommens øh, Gud, og så endte det med, at de alligevel hellere ville have penia fattigdommens Gud inde hos sig, fordi med penia der, der kunne de bedre arbejde og holde sig til og klare sig, mens de blev jo overladt til øh, Plutus' tilfældigheder, når når, de, når Plutus blev seende. Så det er meget interessant øh, symbolik, der er der, ikke også? Så man skal faktisk passe utroligt på, mm. hvad man er god, ikke også? Altså, Bene, benevolens, det er overvurderet. Ikke også, altså, det var sagde om smit også jo, at for at få et samfund til at fungere, er det ikke nødvendigt, at mennesker er godgørende, men det er nødvendigt, at de er retfærdige, altså at man har en ret, retfærd, altså har en, en retsstat eller en, en fælles ordning af regler. Det er nødvendigt, også, men ikke at vi nødvendigvis går og er gode mod hinanden. Okay. Det er sådan en lidt ekstravagance, vi kan, vi kan, vi kan have med. Så selvom der er sindssygt meget filantropi, der vi sikkert kunne vise nogle grafer over, der er flere og flere dollars, der går ind i det, så er der måske ikke så meget J.C. Holk. Der er ikke så meget... Øh, den gamle opfattelse er stadig ikke den, man, man bruger, når man laver filantropisk ja, arbejde. Det, tror jeg, det ja. tror jeg slet ikke sige. Jeg, jeg, ja. jeg kender slet ikke jo... Altså, der, altså alt, alt, der giver alt, forskning i lægevidenskab, medicin og for, for at forebygge sygdomme og alt det der, det kan jo kun have en positiv effekt, ja. så vidt jeg kan se, ikke også... Så, øh, øh, men, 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 hvis du går ned og og øh, øh, og hælder korn ud over folk der sulter ikke også, jamen så gør du det måske værre bagefter. ikke også? Og, og det er det man skal. Altså, øh, verden er tvetydig. Det vil mm. sige der er ikke ret meget der er godt i sig selv eller der bare altid er godt, og så kan man forsere det gode. Det gode det er hele tiden noget der lever marginalt og lever marginalt på den. En konkret gerning, det er det, vi kalder næste kærlighed. Det er ikke noget, man kan, kan øse af i mængder, men det er noget, der sker i den konkrete situation og marginalt, når mennesker møder hinanden. Så det, det er et meget vigtigt pointe. Det synes jeg var nogle smukke ord at slutte både episoden på, men også slutte hele podcastserien Den Liberale Danmarks Historie på. Jeg vil sige uh, tak til dig, Henrik Gade Jensen, for du ville være med. Og uh, også tak til alle de tidligere gæster, og også tak til alle lytterne derude, der har været med. Hvis du nu er første gang lytter og ikke har lyttet til de andre episoder, så vil jeg anbefale, at du, du går ind. Der er rigtig mange spændende ting. Det er også alle de andre podcast episoder, vi laver, som ikke har noget med den liberale Danmarks Historie at gøre. Du kan finde det på alle podcast podcasttjenester og YouTube. Tak for i dag, og tak for den gang. Tak.